Ej, jeg husker ikke, når jeg ser sådan noget. Velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en Get Ready With Us. Vi lige vågner virkelig lidt blæren lige nu. Lige nu, der står vi i Fort Lauderdale i Florida. Og som mange af jer ved, så har vi sabbatår, så vi har taget sådan en 2 ugers tur til USA. Og i dag, der skal vi se et triplets show. Wow! Studiolo triplets. I kan bare se os gøre os klar, mens vi snakker lidt om showet. Og der er spejl. Jeg har ikke getting ready. Det er heller ikke. Der er spejl herovre, og vi kommer sådan mest til at kigge herind. Bare se, I ved det. Ja, så. Suit. Milk. Nå, jeg tager lige lidt creme i hovedet først, fordi jeg har lidt tør hud. Ja. Nå, i går der lå vi solet, og så kan jeg godt se, at min pande er blevet sådan. Jeg kan også se, at jeg er meget rød her. Ja. Og min hoved. Åh. Oh. Pæft nogle udgroninger, jeg også har fået. Kan man se det? Ja. Fuck, hvor er det grumt. Den her make-up, ikke? Den skal holde. Men til jer, der ikke ved, hvem triplets er, så er det nogle YouTubere. Og så har vi købt Meet & Greet. Jeg bliver helt rød i hovedet, fordi det er så pinligt. Det er derfor, jeg har den her gyselige orange top på lige nu. Fordi hun ved godt, den er grim. Jeg ved godt, den er grim. Jeg skal have orange på, fordi ham, jeg holder med, han er orange. Nej, men de ved jo ikke engang, at det er fordi, de laver sådan nogle konkurrencer i til deres show. Og så er det en farve hver, og så skal man så tage det tøj på med den farve, som man hæber på. Ja, fordi hvor hun så heldig, hun er blå. Så jeg kan have den ind på. Fucking heldig. Så jeg kan fuldt den i dag. Jeg skal have den her gyselig. Og man skulle tænke, okay, så find der noget andet pænt orange. Godt, det var umuligt. Folk ved godt det. Du mener det ikke. Det ved folk jo ikke. Nå, det er sådan nu her. Nå, ja. Nå, jeg bruger fedt med concealer. Same. Vi bruger bare meget det samme. Jeg har både over. Jeg er lige så god til at lægge, men jeg er fucking dårlig, føler faktisk. Jeg kan bare have dine produkter, de gode. Hvad for nogen? Sleek. Ja, den skal du bare have. Kan jeg få den herover? Det er det, jeg måske tænker, vi godt kan. Jeg skal også selv have flere. Ej, altså jeg er for bange for, at man selv kan se, at jeg får det varmt. Yes. Ha! Ha! Jeg putte lige selv mit hår op, jeg kan ikke koncentrere mig. Ej, jeg er så virkelig nervøs. Same. Nej, det er vi ikke. Nej, det er vi ikke. Vi har jo købt Meet & Greet, så klart, vi bliver lidt nervøse. Bare lige så I ved det. Ej, mit hår. Ej, jeg ser gyselig ud. Vi ser... Ej. Nå, men skal vi snakke lidt om vores tur? Ja. Vi havde en fucking lortetur herned. Gyselig! Det kunne ikke blive meget værre. Nej, prøv her. Vi har bestilt nogle flybilletter, som gjorde, at vi skulle mellemlande i Canada for at komme hertil. Vi ved godt, det er lidt sjovt, at vi vil mellemlande i Canada. Ja. Det var billigt. Så det gjorde vi. Ja. Så kommer vi derud. Jeg har kanadisk statsborger, og mit pas er så udløbet, men det tænkte jeg ikke rigtig videre over, vel? For det burde jo ikke gøre nogen forskel. Så når vi kommer, så siger de så, at vi skal lave sådan et ETA. Ja. Eller hvad det hed? ETA, tror jeg. ETA. Som gjorde, at vi skulle ind på en hjemmeside og betale for sådan en... Sådan en bevis. Om at vi må komme ind i landet, ikke? I Canada. Og vi skulle bare mellemlande der. Ja, ja. Bare mellemlande. Og det gjorde så, at Filippa, hun fik hendes godkendt med det samme. Og jeg fik aldrig min. Og sådan, vi stod der i lufthavnen, vi stressede sådan lidt, fordi vi skulle ligesom nå det fucking fly. Og vi var der i god tid, ikke? Så får jeg så bare at vide, at fordi jeg er kanadisk statsborger, så skal jeg have mit kanadiske pas med. Jeg kan ikke få sådan et der ETA. Og mit pas er udløbet, så det kan jeg jo ikke. Altså, jeg er også et dansk statsborger, så det burde ikke altså være noget problem. Panik! Panik! Der er ikke noget at gøre. Vi når så ikke flyet, fordi vi må ikke komme med. Jeg må ikke komme med. Så, og jeg kan ikke tage alene til Canada. Det var lidt for meget, det gode. Min mor, hun kom, og så gik vi hen til SAS. Og så bestilte vi nogle nye billetter til Chicago, hvor vi så var nødt til at overnatte, for så at tage et fly morgenen efter. Det var det. Forfærdeligt. Ja, og så skal vi til LA her. Snart. Om 2 dage. What, brother? Woo! Og så skal vi være i LA i en uge, og så skal vi hjem. Måske. Så I får lidt vlogs fra LA, tænker jeg. Mm. Og så den her Get Ready With Me. Jeg bruger milk. Hov, jeg bruger Rare Beauty. Nede ved det sted, hvor showet bliver holdt, det er altså 5 minutter herfra. Og vi kørte forbi sådan 4 gange i dag. Og der sad allerede folk derude sådan 9:30. Og showet starter først klokken 6:30. Og hotellet er blevet propfyldt med små piger. Med fans. Med små piger, skal vi også selv derhen. Ej, hvor er nervøs! Ej, og den her trøje er fucking grim. Jeg kan faktisk ikke kigge på den. Nej. Skal jeg tage den anden på? Nej, det synes jeg ikke. Du kommer til at forstå det. Vi har købt venindehalskæder i går. Ja. Kan man se det? Vi har også været inde med Miami og shoppe. Ja, jeg gik lidt amok. Fordi det var gik amok. Jeg har også købt 2 bøger. Ja.
Ej, vi var i Walmart i dag. Alt ved den her tur er gået galt, der har ikke været en dag endnu, hvor der ikke er noget, der er gået galt. Nej, alt går galt. Fortællet okay. Vidste engang, vi havde booket hos dem. Nej, fint nok, så finder vi booking. Man skal svære 21. Så er vi der, ikke? Så er vi sådan, okay. Men så var han bare sådan opfører ordentligt, så er det fint nok. Ja. Så er vi sådan, okay. Nå, men så var vi i Walmart og skal have vores ting, og så skal vi til at betale. Så tager de ikke Apple Pay. Og vi har ikke kontanter, og vi har ikke vores dankort med. Og vi har sådan en Uber derhen, fordi vi er jo under 21, så vi kan ikke leje en bil. Ja. Så vi ser Uber rundt. Det var tilbage igen. Fra Walmart i Uber, og Uber tilbage til Walmart og tilbage igen. Og tilbage igen. Bagefter. Men vi har fundet et rigtig godt italiensk spisested her i byen, ja. Som vi har været på 2 gange. Vi skal også hen i morgen. De har det bedste sådan rejemål. Ja, det hedder sådan. Hvad gør jeg? Det ved jeg sgu da. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg gør. Ej, så kan jeg sådan blive båret ud til showet og sådan. Oh. Nej. Jeg bruger den her Sleek Bronzer, som er i farven Fire, og det er den bedste. Man kan købe den på Zalando, og så kan man købe den i udlandet. Og på Asos, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Til sådan 50 kroner. Det er den bedste, og den gør en meget brun. Hvordan er det, du ligger det her lort? Gør man det nu? Jeg skal lige lægge highlighter først. Nej. Den gør da jo mat. Nå. Nu laver jeg øjenbryn. Den her, den er fra Dove Beauty, tror jeg. Kan ikke huske det. Det er du meget god til. Ej, er ja. Ej, luksus. Prøv at høre. Så kommer jeg jo afsted, fordi vi står med den der stress i lufthavnen. Og så havde jeg tænkt mig at købe en adapter, så jeg kan ligesom bruge mit krøllejern og sådan noget herovre. Men fordi der var så meget stress i lufthavnen, så glemte jeg det, og lader sådan, ja det ved jeg faktisk ikke. Jeg fik ikke gjort. Det var bare ikke lige vores hoved. Nej. Så er jeg simpelthen kommet hen uden, og nu kan jeg bare ikke krølle hår. Så vi har været i samtlige butikker for at høre, om de ikke har nogen, men der er ikke nogen, der har det. Det er så svinsk, og folk herovre, ikke? Indtil videre dem, vi har mødt, de er så ondskabsfulde. De er så uhøflige. De er så uhøflige, og de vil ikke hjælpe med en skid, så står vi der i den her fucking Walmart, ikke? Den er så stor, at på størrelse med IKEA, det mener vi. Ja. Nå, men sådan, vi skulle bare lige over i den her afdeling. Okay, fair nok, den afdeling var overhovedet ikke på størrelse med... Bilka. Bilka. I mean, seriøst. Det var så til grin. Men så fandt vi så stedet, men dem, altså, de havde det ikke, så... Lort! Så var jeg nødt til at købe et krøllejern. Så jeg købte et amerikansk krøllejern. Som jeg så ikke rigtig kan bruge derhjemme, medmindre jeg køber sådan en adapter. Jamen, det er forfærdeligt. Godt, så bruger jeg Mac, og så bruger jeg... Den her mørke øjenskygge, aner ikke hvilken farve den er, men den putter jeg under øjet i sådan en tynd linje. Ej gud, vi har også blå og orange bikini. Ej ja. Ja, det er vores bikinier. Ej, hvor er det pinligt. Hvor er det for pinligt. Det har jeg tænkt over, ej, så faktisk lige det har ikke noget med det at gøre. Jeg bukker min øjenbryn. Så har jeg købt en ny highlighter fra Rare Beauty, som jeg har ønsket mig i et år, og den var udsolgt alle steder. Men så fandt jeg den så. I Miami, og jeg var så glad. Jeg havde åbnet den, den var fin og sådan noget. Så lige pludselig åbnede den, så den bare altså smadret ud over hele gulvet. Så skulle sidde og samle alt pulveret op, og nu har jeg prøvet at samle den. Jeg vil lige prøve at vise jer den lige om lidt. I er simpelthen nødt til at se den. Jeg har købt en håndsprit, og så har jeg prøvet at samle pulveret, og så har jeg lagt det ned i den her igen. Okay, det fungerer ikke rigtigt. Som om den skal mases lidt mere. Så vi købt den her, der hedder det en setting spray. Den skal jeg prøve nu for første... Ej, for første gang. For anden gang. Hvorfor er du på? Sådan der, Silke. Hold op. Nu tager jeg sådan en her sort eyeliner. Den der, den er fra NAKD. Jeg ved ikke, om de har den mere. Den er sygt god, fordi den er så cremet. Og så putter den ned i vandlinjen her. Ej, og for lige at fortælle jer om vores hotel. Badet er lort. Badet er lort. Morgenmaden er... Vi kom næsten grædende derfra. Ja. Det er ikke engang noget. Disgusting. Så da vi havde rengøring her i går, så havde jeg en hvid trøje, der lå på sengen, og den var så væk, da vi kom ind, og jeg tænkte, okay, fuck, de har kommet til at tage den med en fejl, og det har de jo også, det ved vi jo stadig godt, det er en fejl, ikke? Når vi så går ud og spørger, så sådan, er der bare ikke nogen, der ved, hvor den er, og de prøver at lede efter den, men den er der bare ikke, og så er vi bare sådan, nå okay, og så finder vi den selv op på vores gang i sådan en klam pose med gamle håndklæder, hvor de lige havde sagt til os, at de havde fået alt ned. Okay, jeg tror måske, jeg har min highlighter nu. Okay. Lad os se den. Ej, men godt. Skal jeg se, om den virker? Den virker. Godt med highlighter. Så, vi håber, I kunne lide at se med. Vi er simpelthen for nervøse til overhovedet at fortsætte videoen. Så. Ja. Nu skal vi lave vores hår, så skal vi afsted. Vi ses i min næste vlog, hvor vi nok er i LA.